Når kommunerne, regionerne og staten arbejder sammen en strategi for digital velfærd, så er det fordi borgerne skal have den rigtige digitale hjælp i den situation, man nu har behov for, og skal ikke spekulere på, om det er kommunen, der leverer, om det er regionen eller det er en statslig ordning. Det skal bare fungere sådan, at de velfærdsydelser, som borgeren har brug for, de skal understøttes så godt som muligt af de digitaliseringsløsninger, som nu er relevante. Og borgerne bevæger sig på tværs. I nogle tilfælde er en borger indlagt på et hospital, i nogle tilfælde er man hjemme i eget hjem, og om det er kommunen eller regionen, der leverer en ydelse, det skal borgeren ikke spekulere på, men vi skal levere det digitale setup, der hjælper borgeren bedst muligt. Vi kan forvente, at digitaliseringen vil fylde rigtig meget på sundhedsområdet de kommende år. Det er allerede godt i gang. Forstået på den måde, at når der er flere mennesker med kroniske sygdomme, det kan være diabetes, og vi skal hjælpe dem, og det skal vi på et højt fagligt niveau, så skal de selv inddrages ved at klare en række ting derhjemme via digitale løsninger, som de i dag får løst på hospitalerne. Og det gælder også arbejdsgangene internt på hospitalerne, hvor meget kan digitaliseres, smidiggøres, effektiviseres, men på et bedre og bedre fagligt miljø. Så digitaliseringen er forudsætningen for, at vi kan holde det faglige niveau, vi gerne vil på sundhedsområdet, og levere den høje service til borgerne. Hvor vi i dag jo ofte skal rent fysisk møde op, så kan man komme tættere på via det digitale miljø. Det kræver selvfølgelig noget uddannelse af patienterne. Det kræver, at vi har en anden tilgængelighed til vores specialister. Der er jo altid den risiko ved en digitalisering, at der er nogen, der er lidt teknologiangste eller har svært ved at bruge den nye teknologi. Og der skal vi selvfølgelig være sikre på, at det her det ikke skaber ulighed i sundhed. Og vi skal være sikre på at igangsætte nogle processer, så langt de fleste vil være trygge. Og dem, der har svært ved at bruge det, at vi så sikrer dem alligevel. Så det er det samme, da man udrullede dankortet. Der var nogen, der svor, de ville aldrig bruge det. De bruger det i dag. Og sådan vil det også gå med digitaliseringen.